Langeland Kommune er årets absolutte højdespringer i Dansk Industris erhvervsklimaundersøgelse med en fremgang på 45 pladser til en samlet placering som nummer 17 blandt alle landets kommuner. Langeland Kommune har fremgang i 7 af 9 kategorier, og den største fremgang er på 52 pladser i spørgsmålet om virksomhedernes overordnede tilfredshed med kommunens erhvervsvenlighed. Direktør i Langeland Kommune, Janni Hansen, er ikke i tvivl om, at det er en tæt dialog med erhvervslivet, der har udløst den positive vurdering fra virksomhederne. Når vi ligesom er i dialog og har den her dialogbaserede tilgang, så får vi også en gevinst ud af det som en forventningsafstemning. Så vi ligesom har det rigtige på hylderne, kan man sige, for at producere det, som der bliver efterlyst. Virksomhederne på Langeland er ifølge undersøgelsen desuden meget tilfredse med kommunens brug af private virksomheder, når der skal udføres offentlige opgaver. Endda så tilfredse, at kommunen i den kategori opnår en førsteplads blandt alle landets kommuner. Velkommen til Sydfyns Puls. Diablo Play.dk